Jeg skal overleve i en cirkel sammen med Morten Mønster en hel dag ind i Minecraft. Ja, det kan umuligt gå godt. Men det kan I jo bare se selv. Det bliver i hvert fald mega spændende. Puh, hvor skal du være glad for, at det ikke er dig, der skal overleve derinde, Koala. Nej, for du lever nemlig på mit merchandise. Hvis I ikke allerede vidste, folkene, så kan man altså købe mit merchandise på geek.dk/jettysmc. Og det kan virkelig godt anbefales. Min Koala er altså med på mit merchandise, og det kan altså tjekkes ud på det øverste link i beskrivelsen. Så hvis I ikke allerede har tjekket ud, så tjek det ud lige nu. Jeg vil selv påstå, at det er noget af det fedeste merchandise i hele Danmark nemlig. Men lad os så gå i gang. By the way, er du ikke subscriber, så skynd dig lige ned og subscribe. Der er faktisk ingen grund til, at du ikke gør det, fordi altså, vær subscribe, det gælder for en hel masse på kanalen, og det gør mig mega, mega glad, og det er helt gratis. Så bare gå ned og tryk på den røde knap. Okay, Morten, vi er fanget ind i en kæmpe rød cirkel ind i Minecraft. Og vi skal prøve at overleve herinde. Ja, det skal vi. Altså, jeg ved jo ikke helt, hvad det er, vi skal. Du har bare hyret mig ind i det her, Simon. Nu må du lige, gøre noget. Nu må du lige forklare mig, hvad der foregår. Ja, jeg er faktisk bange. Jeg kan godt forklare dig det. Altså, vi fanger ind i den her cirkel, og det der altså er med den her cirkel, ind i det her hus, og på øverste etage, er der 5 kister. Ja. For hver kiste vil vi unlock nogle nye items. Men det er altså ikke helt tilgængeligt, fordi man skal altså indtaste en kode for at komme ind i kisten. Okay, hvordan får vi fat i den der kode så? Det er sådan lidt twisted ved det her, fordi for at få en kode, så skal vi besejre et monster. Og der er 5 monstre, der kan man trykke på en knap, hver gang man er klar til at kæmpe mod monster. Men vi har ingen tools. Nej, det er sådan lidt problemet, så vi skal prøve at se, om vi kan skaffe nogle tools. Men jeg ved ikke, hvad der er inde i det her hus. Det kan være, vi kan tjekke her. Ej, derinde, der bor min bedstemor. Der må du ikke gå ind. Hvad? Det er mit bedstemors hus. Skal vi prøve ind i din bedstemors hus? Ja, okay. Det har hun først sagt, jeg godt var. Det er fint nok. Okay, jeg tror ikke, der er noget bedstemor! Her. Bedstemor! Nå. Okay, nu er bare ledet efter hende. Bedstemor! Er du heroppe? Bisse! Hvor er du, Bisse? Der er ikke nogen. Nå, nej. Det er ret tømt. Jeg løber videre op. Jeg tror, hun er til banko. Nå. Oh, man kan komme videre op. Åh, oh, der er kister her med ingenting i. Okay, bedstemor, okay. Hun har altså ikke gemt på så mange ting her. Hvordan kan vi her, Morten? Er der et hemmeligt rum? Okay, det her, det har jeg aldrig kendt til. Jeg kan ikke engang finde ud af at komme ind her. Sådan der. Og så... Wow. Se, hvad der står! Oh my god! Yes! Simon. Vi har tools. Okay, du skal ikke tage det hele, jeg skal også have noget. Ja, jeg tager bare halvdelen så. Ja. Gem nogle fisk! Gave fra en hemmelig person? What? Okay, det må være mig. Eller hvad? Har du givet os en gave? Nej, det må være til mig, tænker jeg. Jeg tog altså også noget af det. Du får det ikke helt for dig selv. Nej, men det er fordi, at jeg er så gavmild. Jamen Simon, så har vi jo allerede en masse tools, og dem kan vi... Okay, vi har jo faktisk ikke noget våben, men vi skal jo have noget våben, så vi skal vel bruge de her tools til at få nogle våben, tænker jeg. Jamen skal vi så bare ned og hugge noget? Altså vi kan jo hugge noget sten og sådan lidt forskelligt hernede. Jamen det tænker jeg. Er det ikke sådan det, man gør i Minecraft? Jo, ned og hakker nogle ting der. Vi kan seriøst ikke komme ud. Det er fuldstændig blokeret. Så... Må jeg lige se. Helt omverden. Vi kan ikke komme ud. Nej! Okay, så vi skal... Vent. Okay. Morten, vi kommer fri lige så snart vi har besejret alle monstrene, ikke? Nå, ja, okay. Ja. Men det er, det er bare 5 monstre, vi skal smadre. Bare 5 monstre? Altså, jeg tror, de bliver sværere og sværere, for at være ærlig. Åh, nej. Ej, det er sikkert sådan nogle mega nøjeren... Kæmpe monstre og sådan noget. Ej, bare de sådan 30 bloks højt monster. Ved du hvad, jeg håber bare ikke det er en creeper, fordi det værste monster i Minecraft, det er en creeper. Der er en kylling, jeg dræber den. Jamen dog hvad? Det var det eneste levende væsen, vi havde herinde udover os. Og nu er du stået derhjemme. Det var faktisk ret. Det var faktisk vores kæledyr. Ja, er der flere levende væsener? Jeg tror det ikke. Nej. Nej, vi er bare alene. Men... Ved du hvad, det er også ligegyldigt. Altså, tror du, vi ville kunne dræbe et monster med en økse? Fordi vi har en økse jo. Ej, det kommer... Altså, det ved jeg ikke. Altså, det første monster, det er vel meget easy. Er det ikke det? Det burde jo være. Altså, jeg tror, det bliver sværere og sværere med tiden. Men jeg ved ikke, hvor nemt altså, det er. Sindssygt psykopatiske mand, der har... Eller kvinde, der har buret os herinde, som forhåbentlig højt sandsynligt er mit bedstemor, har ligesom sikkert sørget for, at det burde være nemt til at starte med, og så svært senere. Hvis det er din bedstemor, kan det også godt være omvendt. Tænk, hvis det starter på det sværeste. Min bedstemor, hun er nøjeren, Simon. Åh nej. Hun er meget nøjeren. Og det er hende, der lukker os inde i den her cirkel. Hun har altid bussemand i næsen. Og det er kun onde mennesker, der har det. Åh nej. Jeg kan godt mærke, at jeg bliver lidt utilpas nu, faktisk. Det kan jeg godt forstå. Det skal du også være. Hvad siger du? Skal vi skaffe svær og sådan noget for at kunne overleve, eller hvad? Vi skal minimum have et svær! Okay. Det skal vi. Ja. Og det er så bare et træsvær. Nu laver jeg et svær. Ja, jeg går også under jorden nu. Der er sten hernede. Okay. Så masser af sten. Det er stensvær. Okay, vi laver et stensvær. Der. Bare rolig. Jeg kan godt opskriften. Nej, jeg kan godt opskriften på det. Okay, super. Men det mangler selvfølgelig, at jeg har sten, så jeg skal lige have det. Okay. Hvordan stik, hvis du ikke havde det? Okay, bum! Det har jeg. Okay, nu har vi altså svær. Tror du ikke, det burde være nok til den første boss? Jo, måske. Hvad end er vi klar? Nej, men okay. Jeg synes, du skal trykke. Hvorfor skal jeg?
Jeg tør det ikke. Du har ret, jeg vil faktisk gerne trykke. Er du klar? Ja, 3, 2, 1. Der er der spawnet en babyfjes. Den hedder babyfjes. Jeg slukker den lige igen. Den er der. Åh nej, er det Rasmus Brohave? Åh nej. Det er Rasmus Brohave! Det er Rasmus Brohave! Morten, du tager bare første slag. Jeg skal nok tage... Det er Rasmus Brohave! Okay, hvorfor har du sådan en stor mund? Prøv lige se den. Åh, han ser nøjeren ud. Det er bare sådan en babyfjes. Åh, okay. Man skader den ret meget med stensværet. Okay, jeg prøver. Ja, kør så. Okay. Nej, han prøver bare. Slå den. Ej, han tryharder bare. Hvad var det der? Ligegyldigt. Jeg fik et papir. Yes! Vent, der står en kode, og det er en kode, vi aldrig nogensinde ville have gættet. Ja, okay, hvad er koden? 1, 2, 3, 4. Ej. Jeg ved det godt. Okay. Kom så! Okay, altså koden, den er bare en kode, vi aldrig har gættet. 1, 2, 3, 4. Okay, så kiste 1. Det er herovre. Det må være den, ikke? Okay, nu prøver 1, jeg. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Så. Freddy Krueger's glove! Oh. Hvad er det? Vi har fået en handske, den skader noget. Og vi har fået en fjerhelm. Fjerhjelm. Hvad gør den? Hold shift for more information. Okay. Den kan gøre et eller andet med noget vindagtigt. Jeg forstår det ikke. Jeg ved ikke om vinden... Altså, vi bliver ikke rigtig hævet op af med vinden her. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer. Men i hvert fald få noget beskyttelse. Okay, det er altså ret nice. Men jeg tror, det er fordi, at den vil have, at vi skal flyve. Prøv lige vand. Jeg prøver lige at hoppe højt her. Ja, gør det. Skal ikke noget. Okay, jeg prøver lige at hoppe helt her på træet, ikke også? Og så prøver jeg lige at hoppe, okay? Åh, det er faktisk genialt. Ja, prøv. Whee! Okay, jeg dør stadigvæk. Det vil jeg slet ikke. Okay, men nu har vi fået en handske, og jeg ved ikke, hvor meget skader den her. Jeg prøver lige at slutte. Okay, det var lidt irriterende. Skader den meget? Nej, det gør det faktisk ikke. Okay, det men... næsten ikke mærke. Det var bare sådan en lille, du ved, lidt ligesom når man får et myggestik. Nå. Ja. Ja, men det var nok, fordi det var dig, der slog, tror jeg. Hvad? Ja. Det kan man ikke bare... Hvad? Nok om det, Simon. Nu føler jeg mig som Wolverine. Ja. Okay. Okay. Er vi klar til næste? Okay. Jeg skal lige have noget fisk. Ja. Fisk, det smager også meget godt. Du trykker bare, når du er klar. Okay, nu bliver der altså mere nøjeren. Altså, tror du, vi kan dræbe det næste boss med den her? Jeg ved ikke, altså, de bliver bedre og bedre, skal vi lige huske på. Ja, du har ret, men det håber jeg, vi kan. Altså, jeg vil virkelig gerne ud af den her cirkel nu. Jeg gider faktisk ikke være her. Samme her. Okay, klar. Åh, oh, nej! Det er Frankenstein! Okay, den er allerede efter os! Okay. Vi skal give den nogle task. Kom så! Jeg ved ikke, jeg løber bare væk nu. Den skader vanvittigt meget! Au! Okay. Jeg har kun fire hjerter. Vi skal lade skjold. Vi skulle have lavet skjold. Det skulle vi. Okay, bare rolig. Jeg tager den. Ja, det er faktisk en god idé. Okay, nu holder det den. Var meget, jeg tog skiftes, det første slag. Skiftes, fordi nu tager den min opmærksomhed. Og nu har den din. Okay. Og så, omvendt, din tur. Okay, det er sygt smart det her med at lukke ham ned i vandet. Ja, okay, jeg har blokket ham af, så jeg kan stå og slå ham, uden han kan ramme mig. Okay, du nej, Morten, ikke den vej, ikke den vej. Den er vej rundt. Hvad? Den er vej rundt. Jamen, jeg vil gerne være med til at slås. Han kommer efter dig, hvis du slår ham. Nej, prøv at se, han slår. Okay, jo, det gør han. Det gør han. Oh my god. Jeg løber hen til dig. Lad lige være. Okay. Nu dør jeg. Jeg dør nu. Nu er det nu. Jeg hjælper dig. Nu er det nu. Oh my god. Nu er det slut med mig. Hvad hvis man bruger øksen? Hvor meget skader den? Det skader meget. Okay. Jeg har kun 2,5 hjerte. Jamen, man skal bare sådan slå langsomt. Okay. Ja. Kan man ikke sådan gøre... Jeg kan ikke ramme ham. Jeg kan ikke nå ham. Han er low nu. Prøv lige at se. Vi får ham. Okay, det gør vi faktisk. Ja, tak. Okay. Og der. Og sidste slag. Okay. Kom nu. Ja! Der er lidt af papir. Det ligger den bagved. Okay. Vil du tage den? Du tager den. Hvad er koden? 2531. Ej, det var mit næste bud på en kode. Var det virkelig det? Ja, 2351, ikke? Jo. Ja, det var lidt mere. Jeg skulle lige til at sige det, og så sagde du det, og så er jeg sådan, what mindblowing. Lad os prøve nummer 2 kiste så. Er du klar? Okay, ja. Okay, 2531. Det er fedt det her. Det er virkelig godt. Hvad er det? Det er sådan virkelig flot svær. Det er netherite. Okay, det er det bedste svær, man overhovedet kan få. Oh my god. Det er godt, det her. Passer de her bukser til mig? Det ser jeg godt ud. Ja, de ser faktisk ret godt ud. Ja. Det er cute. Ja, det er ret cute. Ja. Jeg er faktisk mega cute. Jeg skal bare nydes. Er du cute nok til at kunne gå ned og kæmpe mod det næste monster? Det handler om at se cute ud, når man skal i kamp. Det gør vi altså. Oh my god. Du går bare ned og trykker på knappen så. Jeg lader dig gøre det. Hvorfor skal jeg helt? Du klikker på knappen den her gang. Okay, jeg trykker på knappen. Fint nok. Jeg kan godt trykke på knappen. Det er ikke noget problem. Okay, det er så tredje boss vi vender. 3, 2, 1. Der. Okay, der spotter bob. Det er Pennywise. Pennywise. Hvorfor er det så hurtigt? Hvem er det? Han er en clone. Det er en clone. Og Pennywise er hurtig. Hvor meget skader han? Okay, han skader ikke lige så meget, fordi vi har armor på. Okay, det er godt. Han er hurtig, og han har meget liv. Okay. Ja. Okay. Du holder ham bare hen, så okay, det gør han. Han skader meget længden. Morten, løb. Nej, jeg vil gerne væk nu. Hvorfor? Jeg tog nogle slag. Ja! Det kan jeg godt der! Kom så! Okay. Vi har ham nu.
Jeg har ham nu. Okay. Han er langsom i vand. Det er skide godt. Ja. Åh, jeg holder mig op mod hjørne. Ja. Super. Okay. Oh, okay. Nej, vi skal ikke få ham op på land. Han skal ikke op på land, fordi så hopper han bare og laver et ninja-spark. Et ninja-spark? Men er det mig, der slår dig? Hvem slår jeg lige nu? Jeg tror, du slår Pennywise. Ja, okay. Det tror jeg også. Åh, oh, ja tak. Åh, oh, han prutter, når man slår ham. Prutter han? Åh, oh, hvor meget liv har du? Ikke meget. Det er derfor, at nu må han gerne spise. Spis noget mad. Nej, men det har jeg ikke tid til. Jeg er lige i gang med at smadre ham. Så. Fik du den? Var det mig, der fik den? Fik vi sæden? Hvor er den? Hvor er den? Hvorfor kan du sæden af? Hey, jeg har den. Jeg har den. Har du? Hvad er koden? Koden er 85 og 21. 85, 21. Okay. Ja. Åh, jeg glæder mig til at se, hvad der er i den her kiste. Jeg tror, det bliver vildt nu. Jeg troede ikke, der kunne være noget vildere end det der Netherwhite, halløj. Nej, men altså, det må der være, siden der er flere kister. Okay, nummer 3. Hvad sagde du? 85? Okay. Lad mig lige kigge. 85, 21. Okay. 85, 21. Wow! Wow! Der er kød! Oh, jeg vil have det der øverste svær. Ha! Vent, hvad er det for nogle svær? Cloud? Cloud Sword? Det skader meget mere end det andet. Det skader 80 damage til den der. Jeg har aldrig set det der svær før. Okay, hvad jeg tror, det er noget vildt. Prøv at se det her svær, jeg fik. Wow! Det stopper os. Mit svær, det ser altså vildt sejt ud. Må jeg lige se dit svær? Åh, det ligner sådan noget World of Warcraft. Ja, må jeg lige se dit svær? Prøv at tage det i hånden. Ja, det er bare fesen. Det er bare sådan... Ja, det ligner bare en ost. Vi må bare ikke slå hinanden med dem der, for jeg tror virkelig, det skader mig. Jeg tror, vi dør på et slag, faktisk. Ja, du har ret. Så... Men jeg har virkelig lyst til at slå dig lige nu. Men okay, det jeg skal nok lade være. Meget dum idé. Okay. Ja, Morten, det er din tur til at trykke på knappen. Okay. Trykker bare. Men hvorfor ligner mit svær bare sådan en ost... Hvad hedder det? Det ligner sådan en ost. Det der, der smager virkelig godt, de nej, der lillebror. Det er skysvær, du har. Se, det ligner skysvær. Ostehaps! Det er en ostehaps. Åh, oh, yeah. Oh, det kunne faktisk godt lide en ostehaps lidt. Er det ikke rigtigt? Jo. Yeah. Nå, nu klikker jeg. Det var overhovedet ikke her knap med. Er du klar? 3, 2, 1. Bum. Åh, oh, du skal lige trykke igen. Så virker det. En gang til. Nå, okay. Ja, så. Bum. Ja. Åh, oh, okay. Det er den lille pige. Det er en lille pige. Oh, det er det værste. Åh, oh, nej. Det er det værste. Morten. Du kan sikkert skrige virkelig højt hende der. Åh, oh, vi skader den meget. Hvad? Åh, oh. Oh, hvad sker der? Åh, du har skudt hende op i luften. Prøv lige at slå igen. Gjorde jeg? Det er fordi, du har et cloud sword. Du fyrer hende op til skyerne. Okay, det er faktisk ret sejt. Jeg prøver lige igen. Oh. Jeg gør den til sådan en lille græs op. Yes! Var det godt det her? Okay, kom nu. Ja! Kom så her, Annabelle. Du har ingen chance. Okay. Oh, du får hende ned og tager damage på jorden. Når hun falder ned. Jeg kan godt lide det her svær her. Ja, det er faktisk ret sejt. Det skal det, vi altså op på jorden. Vi skal have hende op her, fordi så tager hun skade, når hun lander. Så tager du hende. Du tager hende ud nu. Okay, er du klar? Ja! Bang! Og en gang til. Bang! Ja! Hey! Lad os se. Hun var nøjeren. Det var sådan en lille duk fra hende der. Det er Annabelle, du ved godt. Har du set den der gyserfilm med Annabelle? Jeg har godt set. Det var faktisk hende. Er det creepy? Ja. Hvorfor skal det være sådan nogle uhyggelige mobs? Kunne det ikke bare være sådan noget, jeg ved ikke, Teletubbies eller sådan noget? En kat? En kat? Ja, det kunne faktisk også godt være. Skal vi op og se? Har du koden? Jeg har koden. 9236 9236 9231 9236 9236 9236 9236 Super Battle Axe. Åh, det ser okay. Sejt ud. Okay. Wow. Den ser mega fed ud. Og vi får guldæbler. Tror du, vi skal bruge det nu? Åh nej, nu bliver det sikkert virkelig svært. Åh nej. Og det er det sidste monster. Altså, hvis vi klarer det her, så er vi faktisk fri, Morten. Er vi det? Det tror jeg. Nå, men så må vi hellere dræbe den næste. Hvad ja, det? Du trykker bare på knappen. Okay. Ups. Åh nej. Hvis du har kastet den der ned i hopperen. Jeg tror, du har mistet den. Ej, tror du? Ja, det må du gøre. Og det var nøjeren. Okay, jeg prøver lige igen. Der spawnede en! Patrick Bateman! Patrick. Hvem er det? Morten, er det en motorsav? Han har en motorsav! Åh nej. Okay, vi skal kæmpe mod ham. Han kommer ud af os! Han løber hurtigt! Wow! Okay, jeg slår ham! Okay, what? Jeg skader ham meget! Okay, den her økse, den er OP. Den er virkelig god. Hvad? Okay, jeg prøver lige at slå ham med min. Nå, vi har den samme. Åh, han er hurtig. Wow. Ej, han er hurtig! Nej! Okay, bare rulle. Jeg tager ham bagfra. Du ham. Kom så! Okay, ja. Nej, jeg dør nu! Jeg dør, jeg vil ikke dø! Gjorde vi? Er han død? Klarede vi det? Ja, men... Var det sidste boss? Prøv lige at se koden. Hvad står der? Der står 1. Altså, koden har været 1 hele tiden. Vi har bare kunnet indtaste et 1-tal også. Er det seriøst? Altså, koden til kisten er bare 1? Ja, hvis det virker. Så kiste nummer 5, det var seriøst den nemmeste kode. Altså, nej, okay, 1'eren, det var 1, 2, 3, 4, ikke? Men det her er bare et 1-tal. Nummer 5, 1. Okay. Okay. Ej, det virkede. Hvad er det? Hvad vil du have for et sæt? Okay,
Ej, der er så mange valgmuligheder. jeg vil gerne være den der Mega Man. Mega Man. Okay, ja, jeg tager Bass Buddy okay. ting. Og så var der en nøgle og en masse guldæbler. Dem skal jeg have mange af. Der står Challenge Complete. Challenge Complete. Wow. Det stod der med mig. Oh my god. Det er armor, det ser vildt godt ud. Okay, Morten, på det sted, har du set det våben, vi har fået? Vent, ser jeg sejlet? Åh, du ser mega godt ud. Jeg har da ikke noget våben. Jo, fik du ikke den der? Jeg er bare en mand. Ja, den skader 500. Åh, oh, talte den lidt til dig? Wow! Wow! Det er Scooby-Doo. Siger... Det er ham fra Scooby-Doo. Åh! Ah! Det er Stubbe. Ej, jeg er kæmpe fan af Scooby-Doo. Åh, oh, nej. Men kan vi hvad? Altså, er vi så fri, hvis vi kaster nøglen ned i den der? Ja, prøv. Men hvorfor, okay. hvorfor skulle vi have ham her, manden her? Det ved jeg ikke. Jeg tror bare, det er våben. Så er vi... Tror du? Jamen, kommer der så en mere? Eller hvad sker der? Bliver vi fri nu? Jeg er ikke sikker. Altså... Måske kommer der flere. Jeg ved det ikke. Vi kan prøve at kaste 9, og så ser vi, om der kommer flere monster. Er du klar? Åh, nej. Jeg tør slet ikke tænke på, hvad det næste monster kommer til at blive. Men inden vi finder ud af det, skal vi selvfølgelig have Danish Joke op på skærmen her. Og i dag er det Mr. React, der kommer op på skærmen, som har skrevet. Hvorfor er der ingen fisk, der har en computer? Svaret er selvfølgelig, de er bange for nettet. Og tusind tak for din kommentar. Hvis du godt kunne se, at der kommer op på skærmen i min næste video, skulle du bare skrive en joke ned i kommentarfeltet. Det må gerne være en joke, du tager for nettet. Det må også gøre en joke, du selv finder på. Men en ting er sikkert, jeg håber virkelig, du nyder resten af videoen. By the way, er du ikke subscribe, du så skynd dig ned og subscribe. Det er altså helt gratis, og der er faktisk ingen grund til, at du ikke gør det. Bare gå ned og tryk på subscribe sammen under videoen. 3, jeg 2, håber bare, vi kommer 1, fri nu. Nu! Open lidt! Men, hvem er det? Judex? Det er Judex! Men, oh, nej. Okay, jeg spiser sådan lidt her. Et godt æble. Du ved godt, Simon, Judex, han er jo vildt god til Minecraft. Han er jo... Okay. Oh nej. Jeg tænkte, jeg vidste, der kom en sidste boss. Men kan vi komme ud? Vi kan komme ud! Vi kan komme ud! Okay. Vi er fri! Eller, ja. Okay, vi er nødt til at dræbe Judex. Vi er nødt til det. Kom. Jeg skal lige se, hvad ham her Scooby-Doo-mand gør. Ah, okay. Hvad? Jeg skadede ham i halvdelen af hans liv på et slag. What? Du har allerede dræbt Judex. Hvad? Okay, Scooby-Doo-manden, han er vanvittig. Han er vanvittig. Altså, jeg tror, hvis man slog hinanden med den her, så ville man dø med det samme. Må jeg prøve? Nej! Okay, jeg kommer hen og slår dig nu. Hva? Okay. Men Morten, vi klarede det altså. Woohoo! Vi har gennemført den her challenge med at overleve inde i en cirkel igennem hele dagen, hvor der altså er kommet alle mulige sindssyge monster, vi skulle kæmpe imod. Og det gik faktisk ret godt. Men hvis I nåede den her video, så kan du også med et kæmpe like og subscribe til begge vores kanaler. Der er altså link til Morten nede i beskrivelsen. Så der er ikke så meget at sige, inden vi ses bare i næste video alle sammen. Hej!